Jeg ville ønske, jeg havde en ven. Oh. Jeg må have værktøj. Hvem er du? Jeg er mus for det ydre rum, og min rumflyvekrabbe er gået i stykker. Din rumflyvekappe? Nå, men den kan vel repareres. Det skal vi nok klare, mus. Tror du virkelig? Karen, jeg har da virkelig brug for en skruetrækker. Det er kun skrotbissen, der har en skruetrækker. Ser skrotbissen sådan her ud? Det tror jeg nok lige, han gør. Hej, skrotbisse. Den skruetrækker er det eneste, der kan nå at klø mig midt på ryggen. Kom, vi må følge efter skrotbissen. Pas på, mus. Hvad er der galt med dit ben? Det er bare vokseværk. Det er nogle løse skruer. Så har vi da endnu mere brug for en skruetrækker. Ah! Tryk på lyspæren, hvis du har brug for hjælp. Karen, byg en bro med den der container. Stil containeren ned i hullet, så mus skal bruge den som bro. Yes, sejt. Kom nu, Karen, lad os finde den skruetrækker. Det er skrotbissen. Skynd dig, Karen. Den tabte en skrue. Den kan vi bruge, når vi har fået fat i skruetrækkeren. De er rigtig gode til at sætte ting sammen, sådan nogle skruer. Jeg tror, skrotbissen gik den her vej. Skal vi se, om han har tabt nogle andre ting? Der ligger satellit med noget derovre. Den står langt væk, den container. Men hvis vi svinger krogen frem og tilbage, så får den mere fart på og kan nå længere. Wow, det er noget sejt skrot. Karen, kom! Vi er på rette vej. Endnu en skrotdims. Jeg tror lige, han har været her. Han efterlader noget af et spor. Byg en trappe. Hop, hop. Yes! Kom nu, Karen, lad os finde den skruetrækker. Det var et godt musehul. Det er skråt den deroppe. Den skal vi have fat i. Karen, vil du ikke lave en vej op? Okay, mus. Let's go. Der mangler en del der. Sving containeren frem og tilbage, og så kast den. Alright. Godt kast, Karen. Jabbidi-boo. Nu har vi ham snart. Kan du få containeren helt derop, Karen? Okay, jeg prøver. Karen, du er en stjernekaster. Jabbidi-boo. Den tabte skruetrækkeren. Jeg tror, jeg kan komme derop med vippen. Okay, jeg prøver. Wow. Wow. Sådan, vi fik den. Kom, Karen, lad os mødes på den anden side. Vi fik skruetrækkeren. Nu skal jeg fikse dig også. Hvad laver du? Jeg reparerer dig. Det kilder. Hvor er det sjovt at være mekaniker. Det er eddermame en god skruetrækker. Nu gør det ikke ondt længere. Tak for hjælpen, mus. Se, nu kan vi også give dig en sejrkog på. Sådan godt.
Ja, den er rigtig god. Den passer lige til mig. Og den passer til mig. Hey, hvem i alverden har tilladt sig at tage min skruetrækker? Den skruetrækker er det eneste, der kan nå at klø mig midt på ryggen. Han er pænt sur nu. Ham skrotbissen. Vi må flygte ud på det skib derude for enden af månen. Vi kan ikke komme tilbage nu. Nu kommer jeg og fanger jer og æder jer. Han er efter os. Løft mig derned, Kran. Okay. Yes, sejt. Kom så, Kran. Følg med. Måske kan du slynge mig derover ved din nye krog. Okay, jeg prøver. Jeg er på vej. Jeg er på vej. Yeah, jeg er en skrotsamler. Han er helt sur, ham skrotbissen. Gå derover, Kran. Okay. Yes! Få mig derud, Kran. Okay. Jeg er på vej. Jeg er på vej. Aha! Skrue. Sådan. Skynd dig, Kran. Alright. Min skruetrækker. Det kører helt vildt nu. Nu er vi i sikkerhed. Men til gengæld kommer vi aldrig tilbage igen. Skrotbissen bliver jo stående der for evigt. Nej, han virker ikke af noget at lave. Mus, jeg har en idé. Vi bygger der bare en ven til skrotbissen. Jo, lad os gøre det. Vildt god idé. Tryk her igen for at bruge værktøjet. Alright. Sådan. Men der er ikke så meget liv i den. Vi må kalde på Elektryne. Elektryne? Hvem er det? Hej, hvad laver I? Hej Elektryne, vi laver en ven til skrotbissen. Kan du give den liv? Kan du fikse det? Ja, selvfølgelig. Hej med jer. Ja, hvor er du sej. Ja, Elektryne kan bare sådan noget med elektricitet. Bare ikke for meget. Elektricitet skal man passe på med. Hej, skrotven. Er du okay? Ja. Jeg savner bare en ven. Vi har måske en, du har noget til fælles med. Vil du møde ham? Ja, hvorfor ikke? Det vil jeg gerne. Okay, lad os tage over til Skrotøen. Kran, tror du ikke, de der kasser kan flyve i vand? Vildt god idé. Hop. Jeg tror, skrotbissen gik den her vej. Wow, 2 etager. Sejt. Ja, ikke?
Jeg kommer nu. Og lige en tur med skruetrækkeren. Præcis som planlagt. Det er den her vej. Jeg tror, han bor derinde bagved. Kran, vi skal altså have væltet skrotbunken der. Så skal vi bare have fundet det svage punkt. Ups. Så, lad os komme ind. Hej, skrotbisse. Hej, skrotmand. Skal vi være venner? Jeg skal ikke have nogen venner. Vi kan lave noget sjovt med at blive skrot. Gå væk. Her er din skruetrækker. Vi skulle bare bruge den til at ordne Krans ben. Mit skruetrækker. Jeg skal bruge den til at klø mig på ryggen. Men det kan jeg da gøre. Lidt til højre. Det er sjovt, det her. Ja, det er godt. Det hold lige bare den skruetrækker. Den får jeg vist ikke brug for mere. Tak. Kom, lad os give dem noget fred til at lade hinanden klemme. Yay. Så lidt op. Ja, lidt højere. Hvor er det bare godt, vi fik den skruetrækker. Ja, det var sødt af skrotbissen at forære os den. Og min rumflyvekappe er jo i stykker. Så nu kan jeg bruge skruetrækkeren til at bygge et rumskib. Wow. Jeg hjælper dig, mus. Skal I bygge et rumskib? For så vil jeg også være med. Hurra! Hjem til alle mine venner i det ydre rum.